Luffe har det jo rigtig svært ved børn og hunde og det hele taget mennesker. Så her har vi skruet virkelig op for stimuli, og det bliver meget intens, fordi der er både en hund bagved og menneske bagved og små børneben, der ikke lige ligger helt stille. Der er rigtig mange små ting i det her, som godt kan være rigtig svært for Luffe, men her der klarer han det faktisk til UG.